Sidste gang og sidste uge, der startede vi med at kigge på de forskellige udtalelser fra Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib i Nahj al-Balagha. Nahj al-Balagha er desværre en bog, som er gået tabt iblandt shia-muslimerne, lige så vel som Sahifa al-Sajjadiyya. Forestil jer lige, at Sahifa al-Sajjadiyya er en samling af dua og adiyya fra Imam Zainul Abidin alayhi salatu wassalam, og den er nået direkte ned til os. Så den forbindelse, vi leder hver dag for at forstærke vores forbindelse til vores tids imam, den kan vi forstærke rent faktisk med imamens egne ord. Og Sahifa er også en bog og en samling af de her duaer, som også er gået tabt iblandt shia desværre. Vi gør ikke nok ud af det, vi gør ikke nok brug af de her duaer, som er en direkte dua fra imamen. I hvert fald Nahj al-Balagha er også en samling af imamens udtalelser. Sayyid Radi Radwanullah ta'ala alayhi, han samlede den her bog, kaldte den for Nahj al-Balagha, udtalelser af khutab og visdomsord for Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, hvor at han har prøvet at samle så mange som han kunne, som havde en nogenlunde stabil beretningskæder og så videre, som man kunne finde igennem historien. I hvert fald, det er også en af de ting, som vi desværre heller ikke gør nok ved. Men i dag, for at fortsætte den stime af Amir al-Mu'minins ord, så har jeg valgt en khutbah igen for Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Bismillahirrahmanirrahim, og min khutbatin lahu alayhi salam fil wasiyyati bi umurin. Amir al-Mu'minin, han fortæller og giver nogle forskellige råd til os herinde. Og den her khutbah, den er forholdsvis ikke særlig lang. Den bliver delt op i 3 kategorier. Den første kategori, det er, at imamen han råder os til gudfrygtighed, og at vi skal undgå at være ulydige over for Allah subhanahu wa ta'ala. Med andre ord, vi skal undgå at synde. Og så fortæller han folk, at han minder dem faktisk om de velsignelser, som Allah subhanahu wa ta'ala har givet mennesket igennem tiderne, og fortsat velsigner mennesket med. For netop at skabe den her motivation til, at du kan få den her gudfrygtighed, som der gør, at du kan komme tættere på Allah subhanahu wa ta'ala. Der er mange mennesker, der søger en motivation i alle andre mennesker eller andet, men den motivation, der skal få dig tættere på din Gud, ligger faktisk i selv at komme tættere på Gud. Og det er, at du tænker over de ting, som Allah subhanahu wa ta'ala, han har givet dig. Han har velsignet dig med. Dem snakker vi inshallah ta'ala også om. Det andet, han fortæller og råder folk til i den her khutbah, det er at huske døden og overgang fra den her verden, og hvordan den finder sted. En af de største motivationsfaktorer er blandt andet af nogle af de her, det er, at et menneske, en troende, husker døden særligt tit. Hvorfor? Fordi så får du et billede af, hvor det er, du rent faktisk er på vej hen. Det holder dig hele tiden i gang og motiveret til, at Allah subhanahu wa ta'ala har fortalt os, at hvis der er én ting, der er sikkert i den her verden, så er det, at vi kommer til at dø. Vi ser det rundt omkring os alle. Alle folk, de dør og forlader den her verden. Derfor det er også anbefalet i islam, at man besøger gravpladserne. Hvis man ikke kan 1 gang om ugen, så 1 gang om måneden. Hvis man ikke kan 1 gang om måneden, så minimum 1 gang om året. For at du netop kan motivere dig selv og påminde dig selv om, at det næste, der kommer til at ligge her, det måske er dig. En gravplads skelner ikke mellem tyk og tynd, sort og hvid. Et barn og en voksen. Nej, de ligger alle sammen ved siden af hinanden. Og det er derfor, når du skal begynde din rejse hen imod døden, den bedste motivationsfaktor, du kan have, det er, at du rent faktisk kigger på de her gravpladser og husker, i morgen er det mig, der ligger ved siden af de her mennesker. Og det er der, din motivation ligger i, hvordan du kan afholde dig fra synder og gøre det, som Allah subhanahu wa ta'ala, han fortæller dig. Hold dig væk fra det, han siger, du ikke skal nærme dig, og gør det, han siger, du skal. Til sidst så nævner han i den her khutbah, i den her udtalelse, at livet, og han snakker om livet,
siger, at det her liv, vi har fået, det passerer sindssygt hurtigt. Og han råder til, at man begynder at opbygge sin bolig til efterlivet. Kære søskende, vi muslimer, vi har fået en velsignelse af, at vi ånder og lever i den her verden. Men Allah subhanahu wa ta'ala, han har ikke givet dig det her liv, uden at give dig et ansvar med det her liv. Og han fortæller også, at den her verden, det er trappetrin til næste verden. Som et eksempel, jeg plejer at nævne, det er, hvis Allah subhanahu wa ta'ala, han skaber et menneske, han skaber mig, og så giver han mig en kuffert med, metaforisk kuffert, hvor han siger, i denne her kuffert, nu starter du fra år 0, og når du dør, så skal du aflevere den her kuffert. Den her kuffert, den bliver åbnet op, når du dør. Når man tager ud og rejser, når vi skal ud og rejse i 2 uger, i 3 uger, der tager vi ikke alt det, vi ejer med i vores kuffert, gør vi? Vi tager kun de ting, som er nødvendige for os på den her tur. Allah subhanahu wa ta'ala, han giver det samme eksempel. Han siger, den her kuffert, jeg giver jer, den fylder I også med kun de ting, der er nødvendige for jer i efterlivet. Og I har et frit valg imellem at fylde jeres kuffert med gode ting og velsignelser, eller dårlige ting. I hvert fald så kommer den her kuffert til at blive åbnet op, når det er, du dør. Og der kommer du til at vise over for dig selv egentlig, hvad det er, du har samlet igennem det her liv, og hvad det er, du er gået glip af. Der er rigtig mange mennesker. En af de navne, der er fra dommedagen på arabisk, det hedder Yawmul Hasra. Hvad betyder det? Er der nogen, der vil hjælpe mig? Ja? Ahsantum. Fortrydelse. Den dag, hvor vi kommer til at fortryde. Når vi ser alle omkring os, dem vi kender fra den her verden, vores familiemedlemmer, vores søskende, vores venner, vores omgangskreds osv. osv. Når vi ser dem få en status i paradis, få nogle velsignelser, som du ikke får, så fortryder du. Du fortryder, hvorfor du ikke brugte din tid fornuftigt til at skrave de samme velsignelser, eller endnu bedre. Eller i værste tilfælde, så fortryder du, at du har gjort noget, som Allah han ikke har sagt, og du har mistet din værdi. Og der viser de dig, hvad du kunne have været, hvad du kunne have opnået, hvis du havde valgt at gå på den rette vej. Dine kompetencer ved Allah subhanahu wa ta'ala godt være. Han ved godt, hvad det er, du kan tilegne dig. Og på dommedagen så viser de viser dig, hvad du kunne have været, hvad du kunne have blevet til i den her verden. Og hvilken stilling og hvilken rang du havde fået i efterlivet og i paradis. Og I ved godt, og vi har sagt det her før, i paradis der er forskellige stadier. Alt afhængig af hvad man har udført i den her verden, så får man de her stadier. Der er nogle forskellige tiltag, man kan gøre i den her verden for at komme højere op. Man kan hente at komme hen, hvor at man bor ved siden af profeten sallallahu alaihi wa sallam, som er det højeste stadie i paradis. Eller hos Amir al-Mu'min, eller hos Aimma alaihimussalam. Vi har en beretning i Biharul Anwar, hvis jeg ikke tager fejl, der siger, at paradisets beboere en gang imellem, så vil der komme et lysskær imellem paradiset. Ligesom det vi vil kalde nur i dag. Et lysskær, der vil lyse hele paradiset op, og den vil komme hurtigt forbi jer. Og når alle de troende i paradis, de spørger, hvad var det her lys? Hvad var den her nur? Så siger de, det er på den højeste rang, hvor fru Fatima Zahra, hun har smilt over noget, og det smil, hun gjorde, det spreder sig til alle rang. Forestil jer, et smil fra fru Fatima Zahra er et lysskær for alle andre i paradis. Og det stadie kan vi godt opnå, at være ved siden af Ahlul Bayt alaihimussalam. Alt afhængig af, hvad vi gør i den her verden. Det bliver i hvert fald vist os. Så Imam Ali, han nævner de her 3 ting i khutbaen. Nummer 1, han påminder os om, at vi skal ikke være ulydige over for Allah subhanahu wa ta'ala. Kære søskende, i islam er det rigtig vigtigt. Hvis der er nogen, der stiller det her spørgsmål, eller hvis I selv har det her spørgsmål, er det vigtigere for en muslim at gøre det Gud han siger i forhold til de obligatoriske handlinger, eller er det vigtigere at afholde sig for synder, så er det langt vigtigere at afholde sig for synder, end det er at udføre en obligatorisk handling.
Hvorfor? Fordi dine obligatoriske handlinger, dem skal du udføre, dem gør du. Dem får du også din velsignelse fra, dem får du også dine belønninger. Lige så snart du udfører en synd, og hvis du ikke angrer og ikke søger tilgivelse fra Allah subhanahu wa ta'ala, lige så snart den bliver skrevet ned, jamen så mister du rigtig mange af dine ting, som du har brugt din tid på. Der er en beretning fra profeten sallallahu alaihi wa alaihi, han siger, enhver person, for hver gang en person læser tasbihat arba, det vi læser i 3. og i 4. raka i bøn, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, den som jeg lige har reciteret, der siger profeten, at den her person, der reciterer den her sætning, han får bygget et træ i paradis i hans navn. Han får et træ i paradis. Rasulullah, han fortalte den her historie, han fortalte det her, at Allah, han giver de troende et træ i paradis. For hver gang de reciterer det her, der sad profetens ledsager rundt omkring ham og var rigtig glad. Så sagde de, ja Rasulullah, o Rasulullah, så må vi have rigtig mange træer og skove i paradis lige nu, fordi vi reciterer det hele tiden i vores bønner, blandt andet. Uden for vores bønner, vi reciterer dem konstant. Så sagde Rasulullah, ja det er korrekt, men så længe I ikke brænder dem ned efter. Så sagde de, hvordan kan det være, at vi brænder vores træer ned, så lige så snart de er synder. Så alle de jungler, alle de træer, I har, hvis I ikke søger tilgivelse for den fejl, I har begået, før der går for lang tid, ja, så har I brændt alt det, I har arbejdet på. Så Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, han påminder os om de her ting. Han siger, Guds lydighed, hold jer væk fra at være ulydige, hold jer væk fra synden. Husk døden, som er motivationen til, at du afholder dig fra synden. Fordi at du ved, at du kommer til at ligge hernede på et eller andet tidspunkt. Det er din tur snart. Du ved jo ikke, hvornår det er. Det er din tur. Hvad har du så med i din bagage? I hvert fald, jeg undlader igen at læse det arabiske, så det ikke tager for lang tid, og læser kun det danske. Oversættelsen af hans khutbah, så vi inshallah lige kan snakke om det. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Amir al-Mu'minin, han siger, jeg råder jer, o mennesker, til gudfrygtighed og til at prise ham, Allah subhanahu wa ta'ala, rigeligt for hans gaver til jer. Hans velsignelse over jer og hans prøvelser iblandt jer. Så prøv at se, hvad der er smukt ved det her. Imam Ali, han siger, vi forstår godt den del med, at vi skal lovprise Gud, vi skal være taknemmelige for de velsignelser, han har givet os, for de gaver, han giver os. Men så nævner Imam Ali, at de prøvelser, han har givet os. Hvordan kan det være, at prøvelser også er en velsignelse, og vi skal takke Allah subhanahu wa ta'ala for prøvelser? Kære søskende, i Koran, der står der, at Allah subhanahu wa ta'ala, han skaber et menneske, og han efterlader jer ikke uden prøvelser. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala. For at teste jer, hvem af jer, der handler allerbedst. Se her, kære søskende. Koran siger ikke, dem der handler bedst. Ahsanu amala. Dem der handler allerbedst. Den bedste handling. Og ikke den mentalitet med, at jeg bare skal have 0,2 for at komme videre i mit studie. Nej, du sigter herop for at få 12. Ahsanu amal. Og det er derfor, kan jeg synes, imellem to ting, der er godt og rigtig godt, stræb altid efter det, der er rigtig godt. Altid. Både når det kommer til det islamiske, selvfølgelig hvis jeg har overskud til det, kompetencerne til det, ikke er for trætte osv. Det er jo det, de anbefalede handlinger i islam er for. De obligatoriske skal vi udføre. De anbefalede handlinger er for, så vi kan udføre ahsanu amal. Allah, han siger rent faktisk til dig, at hvis du udfører de her anbefalede handlinger, så får du ekstra belønninger. Men det er ikke noget, der er nødvendigt. Du behøver ikke at gøre det. Men hvis du gør det, så får du en ekstra stjerne i min bog. Det er ahsanu amal. Og det er afhængigt af, hvor man er, hvilket stadie man er i. Der er nogen, der beder nattebøn, der er andre, der læser mere Koran, osv. Alle de her anbefalede handlinger der. Men han siger, jeg prøver jer, og i de her prøvelser, fordi at I langsomt vil stige i rang under de her prøvelser. Det er jo derfor, at skolesystemet også har en test for at se rent faktisk, om du har lært noget eller ikke.
Så du rent faktisk kan komme videre, så de kan investere i dig, og du kan komme videre til et næste stadie. Der er prøver, der er mundtlige prøver, der er skriftlige prøver, for at se, om du rent faktisk har gjort. I havsagen er det samme. Hvis man var rigtig god til at skrive i skriftlige prøver, og det var let at komme igennem de skriftlige prøver, så troede man, at det er jo bare let at komme igennem alle prøverne. Og der valgte de at udføre mundtlige prøver. Fordi når det er mundtlige prøver, så sidder du over for en censor og din lærer, og så skal du sidde og forklare, hvad du har forstået. Og det du har forstået, hvis du ikke kan få det på tungen, så har du ikke forstået det korrekt. Det er let at skrive rigtig meget. Du skriver alt det du kan, for i håb om at få dine point. Men lige så snart du sidder over for en, der du skal sidde og snakke og formulere dig osv., der begynder det hele at blive svært. Det er en prøvelse. Allah subhanahu wa ta'ala, han prøver dig også. Han siger i Koranen, jeg prøver jer ved jeres verbale tro, og jeg prøver jer også ved den tro, I har i hjertet. Jeg har fortalt jer den her historie om profeten Nuh før. At profeten Nuh i 950 år, da han var profet, der nåede han og formodede han kun at vejlede et antal håndfulde mennesker. Ikke særlig mange. Hvorfor? Fordi at de langsomt, en efter en, de faldt fra. De havde ikke den rigtige tro her. De havde kun den her verbale tro. Historien har fortalt jer, jeg vil ikke gengive den igen. Så han tester jer. Og så siger Imam Ali efterfølgende, hvor mange gange har han belønnet jer med velsignelser og opsøgt jer med barmhjertighed? Kan I huske, da jeg sagde, at Allah subhanahu wa ta'ala, han er aldrig den, der sørger for, at der kommer en barriere mellem ham og den, der han har skabt, altså os. Det er altid os, der sørger for at få en distance til vores skaber. Allah, han er altid barmhjertig. Han er altid der, hvor. Hvad er verset i den hellige Koran, han er tættere på? Din halsår. Aqrabu min hablil warid. Det er metaforisk jo. Hvis den her den bliver skåret, så mister du alt dit blod, og du dør. Han er endnu tættere på mennesket end det her, der får dig til at overleve. Siger, hvad med de velsignelser? Og han har opsøgt jer med barmhjertighed. Allah dag og nat, han siger, Allah, jeg vil ønske den her. Min tjener, han vil lige kigge på mig og kalde på mig en gang. Allah, han siger i den hellige Koran, kald på mig, jeg vil svare jer. Jeg vil acceptere jeres bønner. Astajib lakum, ud'uni astajib lakum. Bare kald på mig. Bare kald på mig. Hvor meget er det, vi går glip af, når vi ikke engang husker Allah subhanahu wa ta'ala igennem vores dagligdag? Han siger, bare kald på mig, astajib lakum. Jeg skal nok sige labbaik til dig. Jeg skal nok sige, jeg er her for dig. Så siger Imam Ali, I har udsat jer selv for straf, men han har skjult jeres fejl. Vi gentagende gange, vi fejler, vi synder, men Allah subhanahu wa ta'ala, han er sattarul uyub. Det er ham, der hele tiden dækker over for vores fejl. Ayatollah Sheikh Mujtahidi rahmatullah alayh, han har et rigtig godt eksempel, rigtig flot eksempel, på hvornår du kan selv gøre regnskab med dig selv overfor, hvornår du selv er gudfrygtig. Nu har vi snakket om gudfrygtighed. Hvornår er jeg egentlig gudfrygtighed? Han nævner et rigtig smukt eksempel. Prøv at høre. Han siger, forestil jer, at i en uge, der gør I det, som I går rundt og gør normalt. I en hel uge, uden at tænke jer om. Hele den her uge, fra mandag til i dag er I nu fredag. Alt det, I har gjort, indtil I sidder her i moské. Nu er I kommet i moskéen. I har set på moskéens poster, så Sheikh Salman, han skal holde tale osv. I er mødt op i dag. Lige så snart I møder op, så har vi sat en kæmpe skærm her og en kæmpe skærm her. Og så tænder vi den, og så er det en af jer, der er på skærmen. Vi har rent faktisk gået rundt og filmet jer i smug i en hel uge, uden I vidste det. Hvis jeg så stiller spørgsmålet til den her bror eller til den her søster, vi skal vise din film over for alle de andre, hvad du har gået og lavet i en hel uge, både i det private og i det offentlige. Vi har fulgt dig fuldstændig. Skal vi spille den her film foran andre eller ikke? Hvad vil du sige i den her tilstand? Vil du sige, ja, jeg har ikke noget at skjule, bismillah, oprigtigt? Eller vil du sige, nej, sheikh, det går ikke det her.
Hvorfor? Fordi at vi er bange for, at andre mennesker ser, hvor vi har fejlet, hvor vi har syndet. Det er derfor, at de fleste synder, de sker i privaten jo, hvor andre ikke kan se os gøre det. Så lige nu, så spiller jeg den her film. Så siger jeg, at vi har fulgt dig en hel uge. Skal vi vise den? Hvis du ikke har noget, og du ikke har fejlet, så er du mere end vel, ja, bismillah. Det er på den her måde, du kan teste din gudfrygtighed ved. Så hvor gudfrygtig har du egentlig været kun i den her uge? Hvis der kom en dag, at det skulle være sådan. Yawmul Qiyamah på den anden måde, kære søsne, der er det en kæmpe skærm, hvor der bliver vist, hvad du har gjort. Men i den her verden har Allah subhanahu wa ta'ala valgt at være den, der hedder Ya Sattar al-Uyub. Det er ham, der dækker over for vores fejl. Så barmhjertig er han. Forestil jer lige, for hver fejl, vi skulle udføre, så vil der komme en stemme. Sheikh Salman, du har gjort det her, alle kunne høre det. Den her synd har du gjort. Eller der vil hele tiden komme en ding. Han har udført din synd. Og alle vil vide det. Forestil jer lige. Så barmhjertig er Allah subhanahu wa ta'ala, at vi fejler og synder gentagende gang, men han er den, der skjuler over for det. Det er jo derfor, det også er obligatorisk i islam, at det er haram, Det er en synd i sig selv at fortælle om sin synd. Jeg har syndet, jeg fortæller andre om, at jeg har syndet. Det er en synd i sig selv. Hvorfor? Fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han dækker over for dine synder, men du går rundt og spreder dine synder. Forestil jer lige den barmhjertighed, vi har i den her Allah, vi kender. Hvis det er, at i gamle dage, det var, at et folkefærd, en gruppe af mennesker, hvis de syndede, så vil Allah subhanahu wa ta'ala sende straf fra himlen på dem, og udrydde dem på en gang, som vi har set i forskellige profeters historie. Profeten Luts historie. Et helt folkefærd, de syndede. Allah subhanahu wa ta'ala, han sagde til sin profet, gå ud, så jeg kan sende straf på dem. Og de andre profeter. Men på grund af Allah subhanahu wa ta'ala, han sendte den hellige profet sallallahu alaihi wa sallam til vores nation, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Den her barmhjertighed, han sendte, der stoppede Allah subhanahu wa ta'ala al den form for straf. Kun og kun til respekt af sin elskede habib, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Så forestil jer lige, at den barmhjertige Gud, som vi går hele tiden rundt og synder og er ulydige, at han skulle sende os straf fra himlen, ligesom han har gjort det med alle andre. Er det ikke en velsignelse, vi har i dag, kære søskende? Den tænker vi ikke over. Men Amir al-Mu'minin, han siger, husk de her velsignelser. Han har skjult jeres fejl, og I har fortjent hans straf, men han har givet jer en frist. Forestil jer, for hver gang I fejlede, og hver gang I syndede, så fik I jeres straf med det samme. Alt afhængig af hvilken synd det var, så vil I få jeres straf med det samme. Allah subhanahu wa ta'ala, han giver mennesket en frist til at angre, til at søge tilgivelse. Prøv at se, hvor barmhjertig han er. Husk de her ting, når det er, at vi er på vej hen imod Allah subhanahu wa ta'ala. Det er den her motivation, der skal få os til at blive bedre praktiserende muslimer, kære søskende. Først og fremmest mig selv. Det er den her motivation, det er med det her perspektiv, vi skal se på Allah subhanahu wa ta'alas skabelse. Og det er derfor, Allama Tabatabai i hele hans tafsir al-Mizan, fortolkning af den hellige Koran, der siger han, et af de vers, som der betyder rigtig meget for mig, det er det vers, der siger, Alaykum anfusakum. Tag vare ved jer selv. Hold styr på jer selv. Tag vare ved jer selv. Lad være med at lade jer selv. Lad være med at ødelægge jer selv. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Og så nævner han i det andet stykke, hvor han skal påminde os om døden. Den største motivationsfaktor til, hvordan vi kan egentlig gå hen og være lydige over for Gud. Hvordan vi kan høre efter, hvad Gud han siger. Han siger, jeg råder jer også til at huske døden, og ikke glemme den for meget. Hvordan kan I glemme noget, der ikke glemmer jer? Døden, den kommer altid efter os. Den er altid efter os. Når den ikke glemmer os, hvorfor går vi rundt og tror, at den ikke er der? Han siger, det er tilstrækkeligt belærende at tænke på de døde. I har set blive båret til deres grav, uden at de havde mulighed for det.
hver gang et menneske, der dør, så ser vi de troende, de tager det her menneske hen imod gravpladsen. Kan det her menneske sige, nej, det vil det ikke, nej. Den har ikke en fri vilje længere. Det er os, der følger den døde til gravpladsen. Har I set blive båret til deres grav og blive sænket ned i dem, uden at stige ned af sig selv? Men det her menneske, der døde, det har hverken lyst til at blive ført hen til graven, og det har heller ikke lyst til at blive hejset ned i graven. Men det er ikke længere i hans hænder. Det er ikke længere i hendes hænder. Lad mig sige det på en anden måde. Det er ikke længere i vores hænder. I dine hænder. Der er andre mennesker, der kommer til at tage sig af dig. Det er som om, de aldrig har været byggeherre i den her verden. Jeg forklarer det om lidt. Og som om det hensidige efterlivet altid har været deres hjem. Yani, du har brugt hele dit liv på at bygge og skrave til dig i den her verden. Men på et splitsekund, så er det væk. Du får et hjertestop, bum, færdig. Alt hvad du har skravet til dig, det er væk. Der er andre, der bruger det. Og det hensidige efterlivet, det er ligesom, at det altid har været deres bolig. Yani, vi er aldrig nogensinde fjern fra efterlivet, og det er, at døden den kommer til os. Vi er aldrig fjern fra døden. Det er som om, vi altid har været ved siden af døden. Hvorfor? Fordi du lukker dine øjne i aften, så er du væk. Så alt det, du bruger din tid på i den her verden, hvad er det, du bruger den på? På at samle og skrave for at gøre et rigtig perfekt liv for dig selv? Bum, du lukker dine øjne. Når du står op, så ser du, de er i gang med at vaske dig. De er i gang med at give dig kaffen på. Det nævnes i beretningerne en sjæl, som er trådt væk fra kroppen på det her tidspunkt, når du død. Det er fordi, den har så en stærk forbindelse til kroppen, din sjæl, at det er svært for den at forlade sin krop. Så alle de mennesker, der dør, når vi vasker dem og giver dem kaffen og lisklæder og så videre, deres sjæl, det er til stede, og de råber og skriger efter jer, men ingen af os kan høre dem. De råber og skriger, hvor er de på vej til at tage mig hen? Hvad er det, I gør ved mig? Og det gør ondt på dem. Det er derfor, de siger, at når man skal vaske, de afdøde gør det langsomt. Lad være med at gøre det hårdt. Også når I bærer dem imod graven og så videre, lad være med at ryste dem for meget i kisten. Det gør ondt på dem. Og det er den her forbindelse, der er. Vi har aldrig nogensinde været væk fra døden, siger Amir al-Mu'minin. Alt det, I går... Alt det, vi går rundt og bygger i den her verden, det er væk i et splitsekund. Som om vi aldrig nogensinde har prøvet at lave noget i den her verden. De har forladt det, de engang følte sig trygge ved, den her verden. Og har bosat sig på et sted, der engang virkede frygtindgydende. Hver gang man så folk, de døde, så var man, jeg tør ikke at se den her person, der døde. Jeg tør ikke at gå rundt ved gravpladserne. Jeg tør ikke at se personen blive. Fordi det er, man føler. Forestil jer lige, det er et menneske, der er dødt. Den ligger helt koldt. Hvorfor er det skræmmende for os? Hvis jeg ligger nu og lukker mine øjne og sover, vil I være skræmt for mig? Nej. Hvorfor vil I ikke det? Jo, det er præcis det samme. Det er en person, der har lukket øjne og ligger foran jer. Hvorfor er det frygtindgydende? Hvorfor er det, vi bliver bange for det? Fordi vi har en anderledes mentalitet og forståelse over, hvad døden er. Det har altid været noget, som vi skulle være bange for. Tværtimod, Amir al-Mu'minin, han siger, at den her død, det er noget, der kommer. Så gør dig mentalt klar på, at det er noget, der kommer. Vi har altid været bange for det. De beskæftiger sig nu med det, de har forladt, og forsømmer det, de flyttede hen til. De kan ikke forlade noget dårligt, og de kan heller ikke øge deres gode gerninger. Når man er død, kære søskende, så kan du hverken udføre nogle synder, og du kan hverken udføre en god handling. Der stopper, der slukker de for dit lys. Der har du ikke mulighed for at gøre en god gerning overhovedet. Det er derfor, han siger, brug tiden på at tænke om døden, så det kan få dig i gang til hele tiden at lave noget aktivt. Planlæg din dag, hvor du hele tiden husker Allah subhanahu wa ta'ala, imellem din skole, imellem dit arbejde, imellem din uddannelse. Hvad det nu er, du går rundt og laver. Husk altid at have Allah subhanahu wa ta'ala løbende med. Jeg har før givet et rigtig let eksempel. Jeg siger, der er folk, der har spurgt mig, hvordan skal vi gøre det? Jeg siger, det mindste, I kan gøre, det er
at sætte en alarm på jeres telefon. Vi alle sammen har telefoner herinde. Sæt en alarm hver halve time, der ringer hver time, hver anden time. Hvornår det er, det passer jer. Hvor der lige kommer en pop-up besked om, at husk lige det her. Husk lige at sige alhamdulillah. Husk lige at sige astaghfirullah. Husk lige. Som minimum kan vi gøre det. Bare for at påminde os selv. Langsomt kom i gang med at påminde os selv. I behøver ikke nødvendigvis at skrive kæmpe plakater på fjernsynet og på køleskabet hver gang. Jo, det er også en god ting. Lav sådan nogle små notes, hvor I går forbi i huset, i lejligheden og så videre, der påminder jer om nogle forskellige ting. Skriv nogle af de bedste quotes, I har hørt fra profeten sallallahu alaihi, beretning Amir al-Mu'minin, i de der små nogle. Hver gang I går forbi dem, så husker I dem. Bare lav de her små alarmer, der siger, husk Allah. Og så kan I selv tilføje til, hvordan I selv vil huske Allah subhanahu wa ta'ala. Også en rigtig god metode til at forøge jeres koranrecitation, det er at få de her pop-up beskeder om, at nu skal du presse dig selv til at læse et vers fra Koranen. Og så når der er gået en uge, så får en pop-up besked, der siger, læs 2, og så øv jer. 3, 4, så I langsomt stiger. Ved enden af måneden, ved enden af året, kære søskende, der er I måske færdige med Koran, fordi I har planlagt at gøre det. Det er sådan her, Allah subhanahu wa ta'ala. Det er ikke særlig svært at planlægge sin dag og aften. Han siger, at de følte sig trygge ved den her verden, men den bedragede dem. Og de stolede på den, men den overvandt dem. Den her dunya, kære søskende, den bedrager os alle sammen. Amir al-Mu'min, det berettede, at det skulle være en beretning, som er forbundet til Imam Ali, der siger, at den her verden er ligesom en slange. Den er rigtig flot, den snor sig, og man har lyst til at røre den på grund af dens farve. Men lige så snart man kommer tæt på, når den så hapser i dig, så har du fået den værste gift i din krop, og du dør af det. Så den her verden er det samme som den her slange. Hvis I kommer alt for tæt på den her verden, og bliver optaget af den her verden, så fanger den, og I bliver forgiftet af den. Og så afslutter han med det her med, at livets hastighed, det smutter sådan her. Livet, det er væk på et sekund. Han siger, så skynd jer, må Gud være nådig imod jer, til de boliger, som I er blevet befalet at forberede. Yani de huse, det sted, vi kommer til at leve i, det område, vi kommer til at være i, når vi dør. Sørg for, at I allerede bygger jeres hus derover. Hvordan bygger I jeres hus? Hvordan bygger I jeres bolig? Med at sende alle de her gode velsignelser afsted, der får I bygget jeres efterliv. Og som I har længtes efter er blevet inviteret til. Han siger, fuldfør Guds velsignelser over jer, ved at være tålmodige i lydighed mod ham, og ved at holde jer væk fra synden. Og så afslutter han med, for i morgen er tæt på i dag. For i morgen, kære søskende, er tæt på i dag. Hvor hurtigt går timerne i en dag, dagene i en måned, månederne i et år, og årene i et liv. Så er vi væk. Sallu ala Muhammad og ala Muhammad. Har det været en god godnat-historie? Og Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, gør os af de lydige mennesker, giver os tålmodighed over for at være lydige over for Allah subhanahu wa ta'ala. Må han holde os væk fra alle de fristelser, som shaitan han skulle friste os med. Og fjerne os fra Allah subhanahu wa ta'ala. Må vi inshallah dag for dag formindske den distance, vi har med vores egne hænder. Distancere os fra Allah subhanahu wa ta'ala. Fra Allah subhanahu wa ta'ala.